Profilbillede. Hvad så? Lad os stoppe dem, mand. Ej, hvor er det klart, mand. Hjælp mig for helvede. Nej, lad det være. Han er den bedste bartender. Hvad vil du gøre? Der er ikke noget at gøre ved det. På grund af ikke leve, han sælger sweat som om at han kunne gøre det. Jeg har 10 gange bedre til det børser nu. Voldsomt, så herovre. What the fuck? What the fuck? Og du optager det, ikke? Hvad? Så det... Fuck, han er væk. Han er så væk. Lad være. Skal ikke se det til noget? Prøv at ændre biomanen lige kom frem, så stopper. Hallo, Kæve, lad os lige tage et billede af sammen, mand. Haha, vi er det sygeste, mand. Hvad fanden laver han? Så kører vi, Victor. Jeg står og drikker stadig, så. Ja, han vinder. Er du okay? Er du okay? Ordentlig. Kør noget ordentlig musik. Det er så svært at så god. Og Nikolaj giver den op. Jeg er sådan en standard, ikke også? Men ham der, det er hardcore, men jeg kan ikke gøre noget ved det. Overhovedet.